Velkommen til denne gennemgang af Quarterly Analytics-tjenesten. Mit navn er Line Ørskov, og jeg vil vise dig, hvad du får adgang til, når du tegner et abonnement. Denne korte video handler om Quarterly Analytics netværk og Quarterly Analytics kurser. Og vi starter i netværket. Når du tegner et abonnement på Quarterly Analytics, så bliver du automatisk medlem af Quarterly Analytics netværket. 4 gange om året, der mødes vi til et arrangement med fagligt indhold om emner inden for IT-outsourcing, strategi og IT-økonomi. Du finder alle informationer om vores netværk heroppe under menupunktet, QA-netværket. Og hvis du klikker ind på siden her, der kan du blandt andet se nogle af de arrangementer, vi allerede har afholdt. Og det er også her, vi annoncerer, når der er nye arrangementer på vej. Den anden del, jeg vil vise dig i den her lille video, handler om vores kurser. Quarterly Analytics specialiserer sig i kurser inden for emnefeltet IT outsourcing, strategi, forhandling og IT-økonomi. Du kan se vores kurser her, og som medlem af Quarterly Analytics netværket og som Quarterly Analytics abonnement, så får du rabat på alle vores kurser. Du kan altid klikke ind på det enkelte kursus og se, hvornår det bliver afholdt næste gang, og priser og generel information om det pågældende kursus. Er I en gruppe på 8 eller mere, så kan alle kurserne købes on demand, det vil sige, der kommer vi og afholder undervisning hos jer, eller hvis I har lyst til at holde det i vores kursuslokaler, skal I også være velkommen til det. Netværk og rabat på relevante kurser er bare en del af det, du får med i et Quarterly Analytics abonnement. Du kan se mere af, hvad du ellers får i videoerne her på siden, og har du spørgsmål til noget af det, du har set, så tøv ikke med at skrive til qa@sangeberg.biz.